det hele. Tag vores fucking internet. Det er virkelig dårlig stil. Hvis nu. Hvad skal vi ikke lige gå over? Træne? Jamen, jeg tænker bare sådan, måske har hun sådan en hemmelig styrke, vi hvis vi skal overmænd. Er vi to? Ellers ringer til politiet. Ja. Prompte. Altså, de har brug for at være med i den situation. Ja. August. Hej, Carl. Fuck, laver det. Du har sat vores internet fra 1000 megabit ned til 20. Hvad tror du, du har gang i? Det skulle ikke lige. Det kan vi ikke acceptere. Nej. Ja. Det er virkelig svært det kan vi at spille ikke. FIFA. Det. Vi kan ikke lade det køre. Jeg har ikke rørt jeres wifi. Har du ikke? Ej, hold nu kæft. Nej, det har jeg ikke. Hold nu kæft. Det er ikke løgn. Prøv. Hvem har så gjort det? Jeg tænker, vel Mads har gjort det. Altså, det er ham, der har styr på wifi. Hvem tror du har fået Mads til at gøre det? Ja. Jeg ved ikke. Oh. Hvor kigger du? Ja. Hold nu kæft, vi ved godt, det er dig. Ja. Hvad hvis det var mig? I vil gerne have mere wifi. Er det, I siger? Hvad tror du selv? Ja, det vil vi meget gerne. Vi har en gamer-aften, vi skal afvikle i morgen. Altså, nå ja. Ja, det vil vi gerne ligesom have stablet på benene. Gamer-aften. Det kan vi ikke med 20 megabit. Nej. Ja, det nej. Tror jeg ikke. Det er I sikker? Det går bare lidt langsomt. Det. Så nu står vi her og siger til dig, det kan det ikke lade sig gøre. Vi har brug for lidt mere. Altså, jeg mener det. Jeg ved ikke. Vi skal have vores wifi ned nu. Eller op igen. Fra du skal ned. Vi skal op. Skal den ned på 10? Nej, den skal ikke ned på 10. Den skal op på 1000, så vi kan holde gameaften. Der sidder 15 drenge inde på mit værelse og venter på, at vi kommer tilbage. De er så sure over, at vi kun har 20 megabit. De er sure på os. Det er ikke vores skyld. Det er din skyld. Altså, de 15 drenge har simpelthen sendt jer to. Ja, de, altså, det, hey, du skal ikke, gå ind på vores business. Det er vores business deal. Du skal ikke gå ind. Nu er vi her to. Og vi skal. Det er også, der sætter kravene. Ja, ikke? Præcis. Så nu skal vi begynde at have en 2-mod-1. Det er, der sætter kravene. Ja, præcis. Hvad vil I gøre? Du skal bare, altså. Okay. Voldsomt, da. Okay, ja. Hvad kan vi gøre? Altså, er der intet, vi kan gøre? Kan vi ikke lave deal? Nu laver vi sådan en aftale her. En skamfuld aftale. Okay. Det er nederen, vi skal gøre det over for drengene, men de venter på os. Ja, jeg har en idé. Du har en idé? Ja. Er det en god idé? Sikkert ikke. Nej. Jeres gamer-aftener. Jeg skal med til dem. Stop. Det skal du ikke tro med. Det skal du ikke engang prøve på. Det er simpelthen for seriøst. Okay. Men altså, hvad vi gør? Er det den eneste? Kan du ikke finde på noget andet? Kan vi ikke sådan tage dig ud og bowle? Altså, min Ronaldo løber i slow motion nu med 20 megabit. Det er sindssygt her. 0 frames per second. Der sker ikke noget. Skærmen er sort. Ja. Vi vil have den højere. Jeg har ikke gjort noget. Du har snakket med Mads. Vi ved godt, at du har gjort noget, der nu var med liv. Du er fucking syg i hovedet, altså. Hey, hey. Okay, slap af. Nej, jeg skal ikke slappe af. Det er hun jo. Det ved jeg godt, men jeg er bare lidt bange for, hvad du kunne finde på. Bare sådan. Altså, jeg skal snart videre. Lad os tænke på aftalen så. Måske kommer du med. Lad os være lidt diplomatiske. Ja. Du kan godt komme med. En aften. Alle aftener. Alle aftener? Fra nu af, kan vi ikke. Ude i fremtiden. Det kan vi ikke. Og min kæreste skal også have lov til at komme med. Det er mit fucking liv, altså. Det er FIFA, det er mit liv. Mm. Det er min glæde, det er det, jeg gør. Der var, og du ødelægger det bare for mig. Der var flere uger, hvor han var bare inde. Jeg spiller selv FIFA. Jeg forstår godt, jeg er smerte, men I må bare... Ødelægger det for mig? Du spiller da ikke FIFA. Hold up. Du spiller da ikke FIFA. Hvad spiller du? FIFA Warzone. Hvad rank er du? Dreng, jeg sætter ned på 10, hvis ikke vi laver aftalen lige nu. Hvis ikke jeg kommer med til de der gamer-aften, så... Hvor lang tid har du? Ikke lang tid. Jeg skal mødes med. Det går lige hurtigt. Vi løber. Det går lige hurtigt. Ja, du bliver der. Du bliver der. Okay. Jeg slår en ihjel. Hvis hun ikke giver sig der. Jeg slår en faktisk ihjel. Fucking awesome. No way. No way. Thank you.
hvor skal du hen? Jeg skal bare lige lidt væk. Jeg har virkelig været bekymret for dig. Jeg ønsker, at jeg ikke lige har fået svaret. Men jeg har været til lægen, og alt var godt. Der er ikke sket noget. Det var godt. Ja. Men hvordan har du det nu? Har det vildt underligt hele kroppen. Jeg har det, som om der sådan er sket et eller andet. Jeg ved godt, det var dig på vej hen for at se, ikke? Til festen. Jeg undskyld, at jeg ikke ville have, at du kom. Men altså, hvis jeg vidste, hvad der skete, så ville jeg være kommet med det samme. Det ved du godt, ikke? Nej. Nu, du må forstå, at jeg føler mig så fucking svigtet af alle. Altså, der var slet ikke nogen, der holdt øje med mig, og du kom heller ikke. Det var jo totalt tilfældigt, William fandt mig. Der kunne være sket alt muligt. Jamen, jeg ville jo gøre alt for at have været der. Du var der stadig, ikke? Jeg ved godt, du ikke kan gøre for det, men derfor var du der stadig, ikke? Men jeg er her nu. Jeg er der ikke nu. Hvad betyder det? Lune, jeg har som sagt brug for at komme lidt væk. Nå ja. Ja, lyt lige. Ja, jeg... Jeg kan ikke lige nu. Hvad kan du ikke? Jeg kan ikke være sammen med nogen lige nu. Ingen gang dig. Nej, Maja. Det mener du ikke. Ting forholder sig ikke helt, som de ser ud. Der er altid mere bag det, har jeg godt luret. Du tror, jeg ikke kan se, hvad der rører på sig. Jeg holder om dig, mens du går bag om ryggen på mig. Hvor går du hen, når du går herfra? For du går jo ikke hjem, når du går herfra. Dit id og dit indre hænger ikke sammen. Men jeg ser jo lige igennem midt i alt larmen. Uanset hvordan du vender og drejer, det har du lovet for mig. Jeg løber panden mod den mur, du har bygget til mig. Hvor går du hen, når du går herfra? For du går jo ikke hjem, når du går herfra. Du søger ikke jul i Bogense, der bliver ikke jul i Varde, ikke jul i Hillerød, der
Hej. Hvad laver du? Hej. Hej, William. Hvad laver du her? Jeg tænkte, vi bare kunne mødes. Ja. Være lidt sammen. Ja, okay. Hvad er det der? Det var sådan en tissue-mask. Det var det helt fjert. Ja. Jeg fik det i munden. Nå, hej. Hej. Hyggeligt. Ja. Det havde jeg ikke lige forventet. Hvorfor det? Hvorfor har du sådan en på? Det er bare fordi, at det her om vinteren, så er det bare min hud, der bliver virkelig, virkelig tør, og så gør det bare ret godt. Du har ellers en nice hud, vil jeg sige. Ja, det ved jeg ikke. Den er fin nok. Min er sådan mindre nice. Det er også fordi, du spiser så meget lort. Nej, det er der. Jo, det er. Jeg har prøvet alt, Agnes. Simpelthen. Jeg har prøvet at spise sundt. Det hjalp ikke. Hvornår var det? Jeg har prøvet at spise sundt. Ja, en gang. En dag, hvor du var sådan, nej, jeg holder mig lige for i tællet. Ja. Ej, den har den altså virkelig god. Hvad er det? Det er bare sådan en ansigtsscrub. Face scrub. Mm-hmm. Nej. Har du selv prøvet sådan noget før? Nej. Hvad skal jeg så med det her? Så skal du bare tage det i hånden. Ikke, nej, det er ikke. Stop. Det er ikke en. Hallo. Det er dyre dråber. Nej. Hvad er det for mærke? William, du har glemt det om 2 sekunder igen. Nej. Okay, det hedder Garnier. Ja. Hvad var det hed? Garnier. Altså, jeg ser virkelig super godt ud. Jo, jeg tager dit hår. Okay, det er også, men jeg tror, det er nok nu. Kunne du ikke godt mærke, at der var sådan nogle korn i? Jo. Præcis, og det er det, og så går du ind, og så skubber du det ligesom ind i huden, og så... Jeg er faktisk ikke stykket med sådan det handler om. Pas til det her. Se! Føler du ikke allerede, at du er sådan lidt? Jeg føler mig meget smukkere lige pludselig. Ja, ikke? Ja. Jamen, jeg føler virkelig, at jeg kan alt nu. Mm-hmm. Det er som om, jeg sådan ikke kan se mig i dig. Også. Jeg vil hellere have den anden på. Den der, du havde på. Nej, den er så grim. Vi har en spøgelse. Jeg kan ikke have den der. Nej, du skal lukke din mund. Du skal lukke din mund. Ja. Sådan. Altså bare... Fuck, det føles... Nasty. Det føles virkelig sådan der... For set, øje. Men det er bedre, når du skal... Og så tager du... Og så, når den sidder fast... Skal jeg lukke kys mig? Og når den sidder fast, så skal du så tage det blå af. Jeg ved ikke, om den sidder fast. Ej, det er så sjovt. Nu kan jeg ikke sige. Her. Er du klar? Ja. Så hiver du det blå af, helt blå af. Så! Se det her. Øj. Den skal lige... Den kan godt blive større omkring din mund. Men det er sindssygt godt. Det fungerer virkelig dejligt. Min sidder bedre end din. Ej, jeg synes, den skal sidde lidt der. Sådan her. Du skal ikke udlægge, jeg vil gerne have min beauty. Ej, det var, du fik det hele hår, William. Ej, det gjorde du bare ikke. Ej, det gjorde du bare ikke. Ej. Ej, var det dårlig stil. Ej, var det dårlig stil. Jeg har det også i mit hår, altså. Ah, men du er nå, men, men nu kan du bare lige sætte dig her. Og så kan du bare lige sådan sidde der i... Den skal sikkert sidde der i 3 timer. Nej, det skal den ikke. Jo, så jeg går lige ned og... Jeg tænkte... Jeg skal lige have lave nogle lektier og sådan lidt. Så men jeg skal nok komme op med noget mad. Vil du ikke lave et eller andet? Jeg skal nok komme op med noget mad til dig eller et eller andet. Nå! Se, så kan jeg... Det er for sjovt, William. Jeg tænkte også 3 timer, men det er fandme meget. Den skal sidde i kvarter. Jo, jeg vil gerne lave noget. Hvad vil du lave? Vil du tage i biografen? Jeg vil faktisk gerne i biografen, men jeg har ikke penge til det. Nej. Nej, jo, det finder jeg jo af. Jeg vil gerne i biografen. Altså, vi behøver ikke tage i biografen. Nej, jeg vil rigtig gerne i biografen. Er du sikker? Ja, ja. Vi kan også godt bare gå i tur. Tror du egentlig godt, jeg kan låne af dig? Altså, penge? Ja, selvfølgelig. Tak. Kunne det ikke være, så vi skulle hjælpe dig med den her økonomi? Nej, det er fint. Nej, okay. Nå jo, Maja, hun er okay. Der er sket ikke noget. Nice, godt. Meget. Bliver man glad for hende? Ja, meget bekymret. Det vil være spændende at se, hvordan hun lige takler situationen. Jeg tænker bare, at hun er bare meget ude af balance. Ja.
tænker også med uddannelsen og alt det der. Hej. Hej. Ej, hvor hyggeligt. Hej. Ja, Laura og Joachim fra Kor. Ja, ja. Hej. William, hej, William. Ej, hvor hyggeligt. Måde. I lige måde. Ja, i lige måde. Øv, jeg kommer i tanke om, jeg kan bare ikke til Kor i går. Nej. Gik jeg glip af noget egentlig, eller et eller andet? Ja. Ja, det gjorde du. Ja. Jeg har overtaget din solo. Hvad? Ja. Ej, hvad? Jo, hvad hedder hvorfor, det? Hvorfor har du... Hvad? Vi snakkede med Erik, og vi følte bare, du havde fået lidt kolde fødder. Og så sagde jeg, at det troede jeg bestemt også, du havde. Ja. Altså, du var der jo ikke, og... Nej, jeg var der ikke én gang. Altså, når man skal have en solo, så kræver det jo ligesom, at man engagerer sig og går ind i det. Altså ja, det tror jeg jo ikke. Har du den fra nu af endnu, soloen? Ja. Jamen, jeg synes, det er virkelig blevet rart. Altså, både det der med sådan, man har en ordentlig sparringsmarker, og man ligesom kan snakke om tingene, og du ved, altså hun kan virkelig komme op på de vilde toner der, ikke? Altså, jeg har øvet mig på den solo i sådan 3 måneder. Nå. Jamen, det var bare lige et hurtigt input for mig, altså. Der bare lige prøvede det, og så fungerede det. Virkelig? Godt. Erik, han var også virkelig begejstret, ja. Og så han blev bare ved med at være sådan, ja, var det godt, ja, det fungerer bare. Det er jo de der toner, som du ikke plejer. Du plejer lidt at have noget krads i maven, når du skal til at tage dem, ikke? Altså, ja. De var der bare i går, ikke? Det var så fedt. Det var virkelig meget. Det var så fedt. Altså, det gav en eller anden energi eller noget. Altså, vi har jo gået og tænkt i lang tid, der manglede et eller andet. Eller der var noget, der forstyrrede, ikke? Ja, helt sikkert. Og det, altså, i går var det bare perfekt. Altså, var det var virkelig bare rart. Ja. Det er dejligt. Det er virkelig rart. Ej, den er altså virkelig fin, den her. Men lige se. Ja, tak. Har du hørt den? Ja, jeg synes, jeg er godt. Okay. Men kommer du i morgen, eller hvad? Ja. Okay. Det er i hvert fald planen lige nu. Altså, jeg har gået i den kirke i 8 år. I 8 år? Ja. Jamen, jeg har jo kun gået der 1½ år, men... Nogle gange har man bare brug for sådan en ny energi, ikke? Man kan hurtigt bare sidde fast. Ja. Det tror jeg virkelig, vi ligesom har brug for på en eller anden måde, ikke? Men altså, respekt for, at du bliver ved med at kæmpe og prøve. Altså, det må også være hårdt for dig, ligesom... Når det ikke lige... bare fungerer med det samme. Er det en god energi, din kæreste har i hvert fald? Det er ikke min kæreste. Men... Nå, nej, veninde så, eller... Ja, ja, men ja, hun det må man brænder sig. Virkelig for det. Ja. Man kan mærke, at hun er engageret og glæder sig, og snakker jo tit om jer også. Vi snakker også tit om dig. Det gør vi, ja. Ja. Altså, du er jo også blevet flyttet. Altså, hvad hedder det, du står nede bag os nu i højre hjørne? Hvem har så fået min plads? Det har jeg. Ja. Altså, jeg står ved siden af Joachim nu. Når man er socialist, så plejer man ligesom at fremme, ikke? Altså, mens... Ja. Så vi kigger lige på Erik. Hvor du ved. Hele tiden øjenkontakt med ham er sådan sindssygt fedt. Han er god. Altså, hold da kæft. Han kan et eller andet, ikke? Han bringer sgu noget frem. Ja. Frem i hende der, ikke? Altså... I ligesom måde. Som vi ikke har set før. Altså, hold da kæft. Ej, jeg glæder mig altså igen til i morgen. Det bliver godt nok godt. God. Ja. Og det bliver også godt med dig. Mm. Ja. Yeah. Glad jul. Jamen god jul, altså. God jul. Nu have det. Og så ses vi åbenbart i morgen. Hvad med, vi bare en eller anden aften efter kort til hjem til mig, og drikker noget vin, og jeg har den der virkelig lækre tapas-ting, det der marinade, noget man også kan putte ovenpå, sådan, så kan jeg hjælpe dig lidt med det der kor, og den der anden stemme, jeg ved så aldrig helt. Så sødt, Laura, men... Nej tak. Ja. Nej tak. Okay, men du siger til, hvis det er... Nej. Det kunne være super hyggeligt. Ja. Ja, nej. Okay. God jul så. Jamen, vi ses i morgen. I lige måde. Er alle, du går til kort med sådan der? De er ikke så slemme. De er ikke så slemme. Altså, det er fordi, jeg virkelig bare, jeg kan mærke, at jeg altså sådan helt, jeg er så bekymret, eller sådan, hvis der er nogle piger, der skriver, nogle af pigerne, der skriver, eller et eller andet. Så er det måske en meget god ting, at du ligger den væk og bruger noget tid sammen med mig. Ja. Jeg ved bare ikke, om jeg kan, altså jeg ved ikke, om jeg kan koncentrere mig igennem, altså en biograffilm. Nej, men måske skulle du fokusere på, at du selv finder en julestemning frem.
Og så kan du hjælpe dem efter. Det er rigtigt nok. Jeg var en fucking lort i december. Jeg havde bare planer om, at det var mega hyggeligt, og vi bare skulle være sammen igen. Og sådan. Og nu har begge pigerne bare sindssygt dårligt. Ja. Men jeg synes faktisk, det er virkelig rart, at vi to kan være sammen. Uden at det er ikke sådan. Fordi jeg kender ikke nogen ekskærester, eller nogen, som har en ekskæreste, som de kan være sammen med. Hvor det sådan der fungerer. Nej, det er rigtigt. Hvordan går dit juleønske egentlig? Ikke så godt. Hvad ønsker du? Det må jeg ikke sige, jo. Slag. Nå jo. Jeg vil også gerne bare det der omkring. Det med Johan, altså. Det er altså ikke noget. Agnes, det må det godt være. Det er fint. Ja, men det er det altså ikke. Men det er okay. Vi kan stadig snakke sammen. Bare fordi jeg... Altså, vi kan savne dig, William. I lige måde. Jeg kan bare... altså, jeg ved jo godt, at det er slut. Det ved jeg godt. Mm. Men... Jeg kan bare mærke nogle gange, at... Det er sådan inde i mig... Jeg tror ikke helt, at jeg har givet slip. Men det er ikke så rart, når du... Er du, som kalder mig en ven eller et eller andet? Nå. Hvad skal jeg så? Jeg ved bare ikke, om vi bare ikke kunne kalde det noget, eller? Skal vi lade være med at kalde det noget? Så lad os gøre det. Ja. Okay? Du er Agnes, og jeg er William. Det vil jeg gerne.